sådan sige for det der er virkelig god at flyve på. Det er bare på den. Ja, hopper den bare fart på. Det er den fucking hurtigste forhold, jeg har set. Han gik under tempo herovre på banden. Skal jeg spørge sig til at forsøge et fint pointing. Han er opholdsmæssigt rundt i chikaden. Den klarer de også. Sikke en tid. Sikke en tid. Ej, der er overskud også. Kæmpe overskud. Kommer de ned op med fanden. Det kan de deres bedste tid. De har et sekund at løbe på. Ej, de hundehoveder her i Danmark. Aarhus, lad os lave noget larm for Olsen!